I dag der har jeg haft Instagram-profilen Strikketricks, og der handler det i den her uge her om at slå masker op. Og jeg har lavet en lille video om en myte. Så se med her, hvis du vil lære en myte om, hvordan du får det løse opslag. Når du skal slå masker op, så har du sikkert hørt om, at du kan slå op over to pinde, og så får du et løsere opslag. Og så er det let at strikke. Det er en myte. Det er ikke facts. For prøv at se her, hvad der sker, når jeg trækker min strikkepind ud. Ja, maskerne på pinden er blevet løsere, men de er faktisk bare blevet lange. Og det, der gør en maske løs, det er mellemrummet mellem maskerne. Så prøv nu at se her. Det, jeg gør i stedet for, det er, at jeg slår op. Og når jeg trækker til her, så ligger jeg en finger imellem. Sådan der. Prøv at se, jeg trækker hen til min finger. Og på den måde bliver mit opslag løsere. Sådan der. Og når du slår op, er det vigtigt, at masken kommer helt op på pinden. Altså herop. Ikke herude på spidsen, for der har pinden ikke sin størrelse. Herude er det måske en pin 2, pin 3, pin 4, men først herop er det en pin 5. Her der har jeg to strikkeprøver, og herover på denne her prøve her, der har jeg slået op over to pinde. Den ene selvfølgelig mindre end den, jeg arbejder på. Og der har vi den lange maske her. Opslaget er jo ikke mega stramt, men det er heller ikke mega løst. Herover der har jeg slået op over en pin, og masken har samme størrelse som masken over, og opslaget er dejligt løst og elastisk.